Tesla, min Tesla, min Tesla. Det var også meget glad for, at du gjorde det der, for nu har jeg noget at sætte i starten af videoen. Ej, det skal nok lade være, men så skal man nok folk væk eller sådan noget, det ved jeg ikke. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag sidder jeg sammen med den skønne, smukke, dejlige Office Larn, Sophia Brown. Du er lige blevet 15, ikke også? 20. Jeg er stadig ældre end dig. Du er ikke højere end mig. Lad os sidste år omgang. Det, jeg skal lave med Sophia i dag, det ved hun faktisk ikke, hvad det er. Men vil du gerne have det at vide? Ved jeg det? I kan nok godt se det på titlen, hvad det er, sådan nogenlunde handler om. Oh, men det er fordi, jeg så en video på YouTube forleden, hvor der er nogen, der spillede spil på mobilen. Og så tænkte jeg, hey, jeg skal da prøve at spille sådan et spil der også, så man skal lige trykke kort på screen her en gang. Du ved ikke, hvad vi skal? Nej, jeg ved ikke. Der er ikke noget problemer med stemmen i dag eller sådan noget, er der det? Nej, jeg skal... Nå, nu ved jeg, hvad det er. Hvad er det? Tror jeg, er det sådan noget, hvor jeg skal synge? Eller nej, du skal ikke synge, Men, altså stemmen, den er, du har ikke sådan rigtig halsen eller noget, har du det? Altid. Jo, altid, okay. Nå, men jeg har sådan et spil her, som der hedder Scream Go Hero. Kan du gøre, hvad det går ud på? Noget, hvad jeg skal råbe. Det går ud på, at du kan se, der er sådan set... Aaaaah, du skal sådan... Du skal råbe, så hvad skal sidde, så skal vi ikke se, hvem der sådan vinder et game her, ikke? Og vi sidder lige og laver gaming. Den, der sådan kan råbe højst, eller ikke engang råbe højst, men er du med på idéen? Ja. Med på idéen? Okay, super. Det var fandme den bedste forklaring nogensinde. Er vi enige? Så okay, du starter så. Skal jeg starte? Okay, så prøver jeg. Vi laver endless mode. Nej, batteri er lavt. Nej. Nej. Fingen på 5. Jeg fingen på 5. Vi har 3 forsøg hver, så skifter vi, tænker jeg. Ej, nu skal det være sjovt med mig. Jeg kommer til at lave sjovt med dig også. Det er ikke færdig her. Du choker mig. Hvad fanden laver du, mand? Du får mig til at fuck up. Hvad laver du? Hvordan kan man ikke grine af det der? Okay, nu er det try not to laugh challenge for mig. Nej, du fik mig til at choke igen, man. 7 point. Jeg glæder mig helt til, at det bliver din tur. Jeg har en high score på 7 nu. Okay, på 7. Skal jeg bare tage endless mode? Endless mode, ja. Two very boring minutes later. Endelig, mand. Yes! Okay, det var godt. Jeg vil også lige sige, at du larmer rigtig meget under min. 34, okay, så vil jeg prøve nu. Shit, mand. Jeg står også ikke noget luft i mig. Fuck, jeg ved ikke engang, hvad de andre har tænkt. Cool, hun larmer lidt. Nej, hun larmer. Fuck, mand. Du skræk igen, måske. Du behøver ikke at skrive så højt. Der var sådan en sensitivity-level. Den var helt op på det højeste. Nå, du gør det ikke. Men det lyder, som om du moaner. Du sidder og snakker, mand! Hvad fanden, du choker okay, mig? Okay. Du er unfair, det her, mand. Nej! 5. Jeg vil prøve igen. Jeg er nødt til at stå og sige en rekord. Det kan ikke passe, du er allerede ved at vende, bare på første forsøg. Reager nu, mand! Hvad fanden laver den? Det er rigtigt, det her. Fuck, mand! Var det ikke så god? Ja, fuck! Var det ikke så god, mand? Hvad fanden foregår der? Nu betræder du lidt, du. Du snakker igen!
2 very boring minutes later. Nej! Nej, så tæt på! Nej! Hvad fik du? 31, mand! Fuck! Du manglede 2 til. Oh my god, mand. Jeg er så tæt på. Jeg har ikke engang fået mit andet forsøg. Jeg har kun haft et forsøg. Hvor mange har du haft? 10? Har du haft 10 forsøg? Har du øvet det hjemmefra? Nej, du jeg har aldrig prøvet det før. Du har øvet det hjemmefra, det skulle jeg have aldrig prøvet det før. Men det er genialt. Er det ret sjovt, det gør? Det er totalt grineren. Men jeg tror, du skal skrue lidt ned for lydstyrken under min del. Jeg tror bare, det er sådan, det er bare rød bare hele vejen igennem, mand. Nu prøver jeg at lave en jax. Er klar? Lav en jax, hvad skal det betyde? Du lyder bare som sådan en mand, der ikke sådan... Det er ikke sådan, du lyder! Nej, det var det! Du lyder som sådan en dreng, der ikke kan finde ud af sådan at finde sådan Oreos lige i start eller sådan noget. Prøv at se, når du vender til at se videoen. Jeg er da også en mand, jeg vil godt lyde som en mand. Du lyder... Jeg synes, jeg skriger rigtig godt til gengæld. I hvert fald, guys, jeg havde ikke mere på den her video af. Jeg håber, I godt, I kunne lide den, og hvis I gerne vil downloade det spil her, så I skal bare sidde med og blive frikotet med det. Ja, det er ikke, om det er reklame, men det hedder Scream Go Hero. I kan hente den på App Store, hvis I gider det. Skal vi lave en par 2, eller hvad? Ja. Smid et kæmpe like, hvis du kunne lide videoen. Skriv en kommentar, om vi skal lave en 2. Og så tak, fordi du gad være med. Det var så lidt jaxi. Nu skal vi fejre hende her i morgen, fordi hun har fødselar og sådan noget, og så skal hun drikke sund af bordet. Ej, børnevenlig, den her, vi drikker selvfølgelig ikke. Jeg ved ikke, hvad du peger på. Vi ses, og så videre. Hej. Hej.